Den største sorg i verden her er dog at miste den mark her. Velkommen, men får lov at spørge, hvor er du gået ind fra? Jeg er lige kommet ind fra den jyske hede. Kom ind. Hende vi holder i lidt igennem. Gud, du har os, når vi mødes. Er det det? Jeg tænker, at hun næppe kommer til at mangle bejler. Bejler kan vi få nok, men om det dur noget, det er det, vi skulle snakke. Stop det! Med blommerord og en silkeslagen. Pipen kan ikke gøre sagen klar, der vil være mere til at køre ind at sige hyp, som man. Hvor gælder rejsen i dag, Esben? Ikke længere i dag, men i morgen vil jeg afsted til Holsten. Velkommen, Esben. Tror du, at vi skal være på handelens vegne? Som det vil byde sig. En for at prøve, hvad der kan være at tjene i sønden. For stærkt med at gifte Cecil. Held, inden jeg kommer tilbage, og vi får se, hvordan min lykke skal blive. Mens græsset gror, dør hosemor. Hvordan du forlænge, at Cecilia skal bare blive efter dig. Du kan blive længe bort, kan hænge sig. Du kommer aldrig tilbage. Så er det deres skyld, at Mikkel kredsen. Men det siger jeg bedre. Det er som I tvinger Cecil til nogen anden. I gør I store synd både mod hende og mig. Farvel. Farvel. Cecil, og tak for alt godt. Og tænk på mig til det bedste, om du må. Må Gud være med dig. Og æder alle sammen. Farvel. Åh ja. Det er som han engang kunne komme hjem igen med en sne skolesæder. Og det var så hans egne. Ja, det var en anden sag.
med videre. Til det, Cecilia. Og lad mig komme med. Mor, herinde, kom ind, for nu går vi. Velkommen. Sid ned. Du får lov at spørge, hvor den gode mand er fra. Gud, er det dem? Vær så god at sætte dem på bordenden, mens jeg skærer et stykke brød. De er måske også tørstige. Er manden ikke hjemme? Min mand? Ham og vor herre taget til sig for længe siden. Ak ja. Så var det ikke det eneste. Så var det ikke vor datter. Jo, hun forkom mig lidt aparte. Hun er rent og sendt. Hvor er Esben? I Guds rige. Jeg blev en ømpelig død. Jeg har gået så meget igennem, siden de var her sidst. Espesen. Har været naboer, siden jeg kom i går. Kjeldt Esben og vores Ceci blev gode venner. Og vand var ikke meget glad. Heller ikke jeg. For Esben havde ikke stort, og hans fader slet ingen. Da de kom og fejlede, hvor vand sagde nej, og Esben drog af højstilling til. Hun glemmer ham vel, sagde vor mand. Inden længe Mads Elund vejlede med en gældfri gård og 3.000 dage. Mikkel sagde straks ja, men Cecil, Gud bedre. Nu sagde nej. Dog gik Mikkel og Mads til kirken for at lade lyse. Kirken var nu veto med ordene, der er lys 3 gange for mig og Esme i paradis. Jeg tyssede, men det var for sent. Alt hendes talen gik på, at hun var død og i paradis, og der skulle hun giftes med Esben, så snart han var død og kom dertil. Ak ja, ingen gode ting de bragte. Nu skal de høre. Åh, Esben, er det dig? Er du død eller levende? Herre, du Cecilia. Du kan jo se, jeg er levende. Det var skade. For så kan du ikke komme ind i paradisets dør. Skab en læge dig til at dø, så snart du kan. For Mads går og lurer på, om han kan kunne komme først. Der er en måde, de tilstand. Mikkel, Mikkel, I gjorde stor uskyld imod os. Jeg er en mand nu på 5.000 dage. Så vel, min morbror ude i Holsen er død ugift, og jeg skal arve ham. Hvad for noget? Det var skade, vi ikke vidste lidt før, men givet stønner, pigen vil komme til sig. Cecilia, snak nu fornuftigt. Vi er jo levende begge to. Og når du vil være rimelig, så giver dine forældre deres minder, til vi får hinanden. Vi bruger fra mig. Hvad hæver jeg med dig at gøre? Du er et menneske, og jeg er Guds engel. Gud forlade jer, Mikkel. Hvad I har gjort imod os to syndige mennesker. Giv dig tilfreds. Det kan blive godt. Læg dig nu her i nat. Og lad os se, hvad hun siger i morgen. Så skal vores bryllup stå med stor kærlighed og glæde. Hun havde skåret halsen over på ham, eget pigevarm.
gerning står ikke til at ændre. Da de kom kørende med ham til hans forældre, de tænkte ikke, at han var vel forsvaret i Holsten. Ja da, det var skrigen og skruen, som gården skulle have faldet. Det samme dag, som han blev jordet, faldt Sese i en dyb søvn. Da hun vågnede, var hendes forstand kommet tilbage. Hun kastede sine øjne på mig og sagde, hvorledes er det fat? Hvor har jeg været? Jeg har haft en underlig drøm. Det kom mig for, at jeg var i Himmerig og Esben hos mig. Kære gudmor, hvor er Esben? Har ikke hørt dig? Siden han drog af Holsten. Jeg turde ikke svare nej. Jeg sagde, vi ved ikke så stort om ham. Hun sukkede og spurgte, hvor er far? Min fader har udtaget sig. Sagde jeg. Ikke få dage efter, at Mads Elund igen bejlede. Hun sagde, at hun hellere ville dø. Mads blev forvirret og sagde til hende, at hun skulle være heldig af overhovedet, at nogen ville gifte sig, hvis hun havde dræbt sin kæreste. Cecil blev meget forarvet, og Mads fortalte hende hele historien om drabet på Esben. Og nu, ja nu er vi ikke mere tilbage, og Cecil, hun er. Jeg ved ikke, hvor hun er. Den største sorg i verden her er miste en man har kær. Se hvor hun er blevet til for arme Sisi. Den største sorg i verden her er miste.